Hej folk, og velkommen til en video. Jeg har fået en rigtig god stationær computer. Det er en rigtig god. Jeg har fået den af min onkel. Min far havde den før, men nu har jeg fået den igen. Vi har haft lidt krig om den, så... Nå, okay, lige nu. Så. Okay, vi skal spille Ever PvP, Kid PvP. Og min lille sidder lige her siden af, siger hej. Hej! Stop! Og jeg skal til at spille Kid PvP, som jeg sagde lige før. Vi skal nok spille måske en halv time. Måske. Så. PvP, det er hvad vi starter nu. Og jeg har der armor. Jeg vil se mig finde. Woo! Ja. Så det her, jeg har, se hernede, der jeg har 388, lige var, og jeg skal have 500. Når jeg får 500, så kan jeg komme op i niveau 2, og niveau 1 det er dårligt, og niveau 2 det er bedre, og så niveau 3 og så niveau 4. I kan se, hvad vi skal se, hvad vi gør. MVP, ja. Okay, nu har jeg allerede været til. Nå, sådan der, okay. Vi kan være... Vi tager nok den her. Vi kan rejse. Det ved jeg da godt, men må jeg ikke kigge skinnene? Nå, de så bare lige noget dødvæst. Så ja, jeg har fået en ny stationær, som I hørte lige før. Rigtig super glad for den. Fejler ingenting. Det er der eneste, det eneste der fejler en lille bitte fejl, der er lavet på computeren. Meget lille. Bare ja, meget lille. Det er, at der er ikke nogen lyd på. Så min onkel kommer lige lidt, og han skal komme herind i dagen, og så få ordnet det. Det er hans computer, der har jeg solen. Den har jeg ikke noget. Er det ret sådan ikke med krig? Det er ikke sådan med våben og det. Var lige... De ved godt, det er Minecraft, det er. Og jeg sidder lidt på en anden måde, end jeg bare plejer. For at have den der Windows der, Windows 7. Det er en staffen, ja. Kan vi få? Måske er det stille, men jeg siger, at koncentrerer mig. Simpelthen, jeg synes, det er noget sygt. Sig ej! Hvad ved han? Mange impressioner. Og der gik ud. Vi flækker lige. Spørg lige om ham der, han med Chinas. Ja, han vil godt sige, kom. Hvad? Du har ikke så. Eller se. Måske. Se. Bare søg. Kysser. Ej, jeg døde. Vi skal over hjælpe min ven. Kan jeg Rasmus prøve at se? Bro. Hej. Se. Jeg er lige ved at hjælpe nogen. Jeg prøver lige at se. Jeg får lige hurtigt. Min bro.
Det er bro. Prøv at se, prøv at se, prøv at se. Det er bro. Prøv at ramme seriøst. Jeg mener at se. Hvad? Se lige. Hvad? Ja, det er rigtig flot en. Ja, det synes jeg sgu også. Men fucking. Mega flot. Ej, så flot. Hvor er det på? Shit, scheiße. Åh, fuck, jeg ved. What? Ej, min ven han kom i gang tabt ham. Kæft, det er noget LOL. Rasmus, nu jeg tænker over det. Har du nogensinde hørt ordet lollebolle? Det gider jeg ikke høre på det der. Det ved jeg også godt. Det er min, er det ikke? Ej, det er nu værre. Med hvad? Og jeg får snart niveau 2. Så jeg viser lige kæmpe. Jeg ved det. Ej. Nå. Klokken 13 af den. Ja. Og det er en på Rasmus Hager. Der bliver et link til min anden kanal. Så I kan også komme ind videre. Jeg subscribe mig og Like videoen. Hvis I vil. Og hvis I bare synes, at det er pisse dårligt, så bare vent. Små piger. De er kraftedeme gode at høre på. Nej, jeg er ikke. Jo, de er så. De er mega lækre. Altså, Har du set de der piger med de der små totter? Det er mega nice. du skal heller ikke være alt for dumt også. Hvad? Du skal heller ikke være for alt for dumt. Og Alfred, han kommer så han. Og typisk. Nej, ja. Han bedste. Ikke? Ikke? Nej. Nej, okay. Ja. Og hvis I bemærker, at det sker nogle mærkelige lyde, så er det fordi, at jeg sidder og spiller GTA. Det vidste jeg. Ja. Jeg sidder Det og vidste jeg spiller med GTA. alt. Det vidste jeg. Jeg vidste det. En krig. Hygge dig. Nej, så hvad? Åh, der var den. Og lige noget. Hey bro! Hey bro! Bro! The bro. Oh. Ultra. Hold lige over i hjørnet, så er der ingen botnak, der lige kommer.
Det er en rigtig dårlig lyd. Nå ja. Nej, hvor er min bil? Gå ind på Footcraft. De har nogle rigtig gode, der kan få freaking steel og alt muligt. Jeg kommer tilbage. Okay. Jeg tror også, vi skal se os ud af nu. Så vi kan lige se kitsen. Nå, men jeg tager lige en der. Ja, det er lige en god. Jeg tager lige en der. Bitches. Altså bitch. Pulver. Dræb mig! Ja, det kældste, den vil jeg mega have. Skrabe og ja, den tror jeg køber. Så den her, alt muligt, så ninja. Så den her, og så den her. Jeg kan nok den her. Ja, så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I så med på den her video. Så Nå, ja. Tak fordi I så med på den her video. Så